Den opera hedder Tivoli, og den sang hedder For Safety. Og det er en premiere her i Danmark. Some people go crazy, some people come through. Playing with those weapons will lead you to the truth. Fuck you! Very soon we will see what's laughing in the air. When the zombies will come along to wreck the world in big hot guys. Ja, så runder jeg ballet af den her eftermiddagskoncert med et nummer, der hedder Ud i det fri. Og det er sådan en Lexer Klatten, Martin Brygmann-reference, Ud i det blå, har han skrevet en sang, der hedder. Det er sådan et dejligt, positivt forårstema, som I måske kan fornemme, når I hører noget af teksten. Og det kommer til at skifte lidt i tempo, så hold fast. Jeg drejer lidt på den mikrofon, det er derfor jeg lige tager mig lidt tid om mig. Hvad er det andet til det der? Jeg skulle gerne stå stille. Hvad tror du, den er nu? Nej, det Ikke godt noget. Den falder lige så stille. Så kommer der en herfra. Ej, ved du hvad, Thomas, det kører, så drejer jeg bare hovedet lidt med. Det er fint. Ej, Hvad er der nu? Okay, vi skifter. Bare lidt. Ja, der er den lige. Perfekt. Okay. Her kommer Ud i det fri. Stå nu op. Stræk din krop. Se at din nat er forbi. Vinduet fører ud i det fri.